Så herover der har vi en til her. Hvad sker der her? Hvad har du lavet? Det er en meget, meget stærk symbolskulptur, jeg har lavet. Ja. En skulptur, som symboliserer stop for den østeuropæiske indvandring i forbindelse med EU-udvidelsen. Det er en pind nede i sneen. Ja, det er rigtigt. Den signalerer til polakkerne, I skal ikke komme stormende op, selvom I har drømt meget lyst. Det er jo kan jeg vise, en stoppind, ja, som jeg selv på et tidspunkt har brugt til at holde en ged på afstand med. En ged? Som vil parre mig. Ja, det er rigtigt. Og så tog du kæppen over og... Nej, jeg tævede sådan set ikke geden, og det har jeg da også fortrudt i dag. Nej, det jeg gjorde, det var, at jeg kildede for nogle af maven, mens jeg sagde, du er vist en fræk en, sagde jeg. Det gik helt galt, det er helt sikkert. Så det. Ja. Men jeg bare vent til polakkerne kommer op, der får de en ordentlig omgang, det er helt sikkert. Ja, men så får de slag med kæben. Nej, så prøver vi lige første omgang og nuller deres testikler og ser, om det ikke stopper. Så må vi se, om pinden skal frem senere. Lad os se på det. Ja, lad os se på det. I hvert fald masser af aktivitet her ved afslutningen af det, vi kalder for Kong Vinter. Ja, tillykke. Tak skal du have.